Bam, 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 bam. Au! Bummen anbragt. Op i din røv. Du. Fucking noob, ja. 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 Bam, bam, badam. Bam, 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 bam. Bam, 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 badam, badam. Du har seriøst et eller andet problem. Det siger du ikke, mand. Jo, jeg mener det også. Jeg ved ikke, hvordan jeg taler ind i spillet. Åbn munden. Nej, fordi... Hvad fuck laver jeg, mand? Så køber jeg fucking sniper. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Den her Snipe bane. nogen. Man kan ikke bruge den i den her bane. Må du ikke? Det er for alt er for tæt på, men der er ikke nogen sniper spots. Nå. Ouch. Nå jo, der er et, men det er jo for åbenlyst, så jeg gider på tid på det. Ja. Et kill med en sniper, det er en god start. 2 kills, og så døde jeg. Fint nok. Det er fair nok. Fint nok, fair nok. Det er fint nok. Kan du finde ud af, hvad 2 du... kills og død med en sniper, som man ikke kan bruge i den der bane normalt. Det var da fint, synes jeg. Nå. Okay. Synes du ikke, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvad snakker vi om? Ikke? Nå, nej, det er ikke fint nok så. Hvad? Nej, ikke. Jeg bliver voksen, vil jeg være biseksuel? Nå, hvad? Det fik jeg på video, det der. Nej, vel? Jo. Nå, okay, fuck. Og det kommer fra YouTube. Hold kæft, mand. Kan jeg godt leve med. Nå, det er den. Jeg er biseksuel. Ja, det er nok god med dig, mand. Tænk sig at sidde og sige sådan noget. Nå ja. Det er det gode ved at optage. Der skal nogle sjove ting med. Hvad fuck sker der for min far slette mig på Steam? Han er træt af at høre på dig. RGR, er det ikke All Right eller sådan noget? Watcher eller sådan noget? Og hvad for en fisk? RGR, er det ikke Watcher eller sådan noget? Et eller andet modtaget eller sådan noget? Roger. Ja, RGR. Altså en forkortelse af det. Ja, det er sikkert. Det ved jeg sgu ikke. Mm. Du. La. Nå. Du lugter som en gammel bedstemor. Jeg lugter helt herovre på Jeg har Sjælland. lige været hjemme med min bedstemor, så det kan god mening, ikke? Så som din oldemor eller din tip oldemor, der har ligget død i graven, jeg ved ikke hvor mange år. Er du misundelig? Nej, Indrøm det lige lidt. tværtimod, ikke? Nå, okay. Vil du vide, hvad jeg er? Pik. Ja, jeg har en pik, det er du jo ret i. Men jeg er glad for, at jeg ikke stinker så meget. Jeg kan godt leve med at stink. Ja. Så siger du det nye stinkdyr, eller hvad? Men altså, det ændrer jo ikke på noget. Jeg er ikke sammen med nogen alligevel nogensinde, så... Nej. Det eneste, der vil have noget imod det, det er kæresten, altså, så jeg er lidt ligeglad, så må hun sige noget. Jeg er glad for, at jeg ikke er dig, Jonas. Hvorfor? Så vil jeg altid være alene. Og jeg er også mere glad. alene. Og ensom. Og så vil jeg aldrig nogensinde kunne få kone og børn. Jamen okay, det kan jeg godt lide. Jeg ved godt, at jeg har et lorteliv, altså det er ikke noget, du behøver at fortælle mig. Nå, okay. Det går nok. Ej, jeg har bogstaveligt talt et lorteliv, så er det sagt. Er du sikker på det? Ja. Nå, hvorfor? Fordi, hvad fanden, altså mit liv er da lort, når jeg ikke har en ven i real life. Jeg kun har venner online, og så har jeg en kæreste og min familie. Det var da kedeligt. Nå, det lyder ligesom mig. Er det det? Ja. Nå, okay. Skal du fortælle, hvorfor jeg ikke gider have venner i real life mere? Ja. For alle de venner, jeg har, de røvrender mig fuldstændig. Jamen præcis, jeg er enig. Og det synes jeg har en lidt tidlig alder at finde ud af. Det er da pis. Altså, jeg ved ikke, hvor mange... Alle de venner, jeg mere eller mindre har haft, de har kommet med det største spyderstål lige igennem rygsøjlen på mig, du.
Ja, jeg er enig. Altså, Jeg skal stifte sådan noget der. så det gider jeg sgu ikke mere. Det kan være, man er heldig en eller anden dag, man finder en ven, der rent faktisk er der for en, og ikke bare stikker ind i ryggen. Første Præcis. muligheden har. Enig. Så jeg skulle hellere holde mig til online. Der ved jeg, der kan man sgu ikke på Kæreste. den samme måde stikke ind i ryggen. Og kæresten. Hvad med det? Nej. Nå, fuck kæresten, hun er der bare. Man skal jo have noget. Nej. Måske lidt overdrevet. Nej, jeg er sgu kun lykkelig for, hun er her. Hvad? Jeg er sgu kun lykkelig for, hun er her. Enig. Nå, er du også glad for Mini? Ja, jeg er fucking glad for Mini. Ja, jeg ved godt, du kan heller ikke være med at råbe, hej Mini! Og hver gang så kommer hun ind, og så har hun sådan ryggen faces, og siger, nej, ikke ham. Hun elsker mig, hun ved det bare ikke. Nej, åbenbart ikke. Det vidste jeg så heller ikke. Så er der sgu da godt nok noget galt. Misundelig, var. Det kan være, hun elsker mig mere end du. Nej, så gik jeg sgu lige Paragon level her igen. Fuck dig. Det sagde, du skulle bare være med inde. Det giver fucking godt. Nej, jeg er den sidste på mit hold, det er da ikke fedt. Jo. Så kan du vise, hvad du lavede af. Og så det, kommer den papmaché. Nå. Ja, okay. Jeg mangler en. En. Lad os tage den der. Ja. Ej, de var sgu masser af. Der får jeg bare lige en til så. Du. Okay. Jeg løber cirkler og ser dum ud. Det ved jeg lidt om det er ved at lave en i Counter-Strike lige nu. Jeg er den sidste på mit hold, og alligevel løber jeg cirkler. Nå, for at finde de andre, eller hvad? Fuck, jeg døde. Nej, det var papmaché, du ville have ud af. Han når det ikke, please. Nå, men jeg er slut til gengæld. Hvad? Jeg fik en masse point, så det er fint nok. Så er det jo fint. Ja.